Danske Spil er officiel spillepartner for AGF. Kasper, vi starter med dig. Viborg er i denne sæson tilbage i Superligaen efter nogle år i første division. Derfor skal vi også nogle år tilbage for at finde frem til sidst de to hold kæmpede mod hinanden i Superligaen. Men hvornår var sidste Superliga-kamp mellem AGF og Viborg? Var det i 2007, 2008 eller 2009? 7. 8. 0-0. Jens, i den kamp i 2008, der spillede to nuværende AGF'ere på banen. Hvem var det? Steffen Rasmussen. Kalle. Oh. Og Anders Kure. Stadigvæk 0-0. Kasper Poulsen igen. Holdet, vi møder på søndag, hedder jo Viborg FF. Men hvad står FF for? Står det for fodboldforening, fodsportsforening eller forening for fodbold? Det er fodsportsforening. Fremragende 1-0. Jens, du kan udligne nu. AGF og Viborg, de er begge to gamle danske klubber og foreninger. Men hvem er egentlig ældst? Er det Viborg eller AGF? AGF. Det er nemlig rigtigt. AGF er fra 1880, og Viborg er fra 1896. Sådan, det var udligning 1-1. Kasper, sidste spørgsmål til dig. I løbet af de sidste 20 år har AGF og Viborg mødt hinanden 35 gange i Superligaen. Men hvem har egentlig vundet flest kampe? Ja, jeg vil sige AGF, men jeg tror det faktisk ikke. Jeg tror faktisk, det er Viborg. Korrekt, Viborg de har vundet 15, AGF har kun vundet 8. Det bliver forhåbentlig lavet om på søndag. 2-1, der er pres på dig, Jens. Vores anfører Steffen Rasmussen er den nuværende AGF-spiller, som har spillet flest Superliga-kampe mod Viborg. Men hvor mange har han spillet? Har han spillet 10, 12 eller 14 kampe? 12. Ja. Han har spillet 10. Kasper, tillykke med det. Bare for lidt.